3, 2, 1 nu. Go. Så er det Director's Cut, BBC in the house. Det kunne jo også bare bilde ham ind, at man rent faktisk ikke fejrer børnefødselsdag i vores familie. Og konfirmation. I bryllupper. Så, er I okay? Jeg var ikke bag mig. Det. Og mange af de store oppe i overfladen derovre. Kæft, der er mange. Den store kærlighed. Ja. Hvor er det dejligt at se det til hende. Ja. Og det virker jo også til at være en sund og stabil Åh, mand. den er flot, den blå der, når de kommer frem. Ja. Åh, så kommer de store ellers plukke det hele i. Hvad gjorde baby? Slask, sagde det bare. Ja, nu kommer den sjældne. Det der baby, så kommer den. Nu, den der nede i bunden. Den er epic. Den lille brune der. Det er meget sjovt, sådan en lille lort, sjovle. Den kan koste dobbelt så meget som en af de store. Er det ikke mærkeligt? Nej, det er jo bare sådan, det er jo ligesom med hunde og katte og andre dyr. Hvad er det af? Jamen, du fornemmer ikke riserne venner, du optager skæb. Det er pisse cool byen. Det giver også en form fed effekt. Synes du ikke? Ikke længe, det er slut. Jette. Det skete. Det skete bare gang. Vi gør det for familiens skyld. Jens vil også. Vi er her. 100%. Du skal ikke sige noget. Okay, det her det er min skyld. Og Jette, du må hade mig. Du må hade mig til evig tid. Hvor er det i dag? Så er der en eller anden fest, der synes, det er sjovere at spise alger på en sten, når vi har fået hvad. Og Billy. Den spiser meget, den store. Den store blå. Nå, den blå. Den kommer nu frem, kæmpe en. Ja, nu står vi lige her. Det er en fed ving. Du er ikke helt bællet, Billy. Du står bare. Man kan låne sådan en, sjovligt, hvor du klapper foran på sådan en tavle, du ved. Directors. Camera holding, BBC. Director, Evil Beaver. Sådan en låner jeg en af dagene. Jeg skulle love dig. Eller ja, det. Jeg synes, du skal give din forklaring til hende. Heldigvis er jeg sammen med ham, jeg elsker allermest. Og ikke kun være med